Sikkerhedssystemet iSight har stereokameraer bag forruden, som konstant overvåger trafiksituationen foran bilen. iSight ser og identificerer objekter i trafikken, som for eksempel biler, cyklister og fodgængere. Når iSight registrerer fare for kollision, advarer systemet dig med et lydsignal og med en blinkende lampe. Hvis du ikke bremser eller foretager en undvigemanøvre, bremser systemet automatisk bilen ned for at afbøde sammenstødet og i mange tilfælde helt forhindre det. iSight holder ikke alene farten konstant som en traditionel fartpilot. Hvis du nærmer dig en forankørende bil, eller hvis en bil kommer ind i dit kørefelt, tilpasser den adaptive fartpilot hastigheden for at holde afstand til de andre biler. iSight overvåger konstant afstanden og forskellen i hastighed. Har du en forhindring foran dig og fortsætter med at køre frem, bliver du advaret med flere korte bip og blinkende lamper, mens trykket på speederen reduceres. Holder du stille i en bilkø, ser iSight, hvis bilen foran begynder at køre. Systemet signalerer med et lydsignal og blinkende lampe, at du bør reagere. Hvis du begynder at slingre i din bane eller uønsket passerer en sidelinje, advarer systemet dig med det samme gennem et lydsignal og en blinkende lampe. Sammen med bilens øvrige computere bearbejder 3D-processoren informationerne fra kameraerne for at kontrollere motor, gearkasse og bremser, så bilen bliver kørt så sikkert og komfortabelt som muligt.